Hej, jeg hedder Louise. Jeg er 32 år, førstegangsfødende, og jeg har deltaget på Fantastisk Fødsel Workshop. Jeg valgte at deltage, fordi jeg som førstegangsfødende jo er ganske uvidende omkring det, jeg skal igennem, og jeg tænker, at nogle teknikker kan hjælpe mig på vej. Samtidig har jeg valgt en hjemmefødsel, og dermed har jeg ligesom valgt nogle smertelindring fra. Og så tænker jeg også, at jo mere rolig jeg kan være, desto nemmere bliver fødslen. Og teknikkerne de kan være med til at gøre mig mere rolig. Jeg var med på en 3 timers workshop med Mette og Camilla som undervisere, og det var virkelig udbytterigt. Vi gennemgik sådan en typisk fødselsfaser, meget pædagogisk forklaret og nemt forståeligt. Og alene det at være i rum med Mette og Camilla gør en meget tryg. Altså deres grundoverbevisning er, at hvis en kvinde tager ansvar for sin fødsel, så kan alle få en god oplevelse. Og det er virkelig den overbevisning, jeg også gik derfra med. Jeg har siden workshoppen læst det materiale, vi har fået tilsendt, og lavet de øvelser, der er. Og jeg synes, det er meget nemt at gå til. Det er et godt opslagsværk. Og de der forskellige træningsøvelser, de er nemme at forstå og gennemføre. Jeg har rent faktisk termin i dag, og jeg kan kun sige, at jeg nu glæder mig til min fødsel, og har en helt grundlæggende tillid til, at jeg har de teknikker, det kræver for at komme igennem den på en god måde. Jeg er baby Marie så, nu 4 måneder gammel, og jeg vil lige kort fortælle, hvordan jeg så oplevede min fødsel med de teknikker, jeg havde fået fra workshoppen. Fødslen blev noget langtrukken, da det faktisk kom til at tage 3 døgn, hvor jeg havde vejer, og endte i et kejsersnit, fordi at lille Marie her, hun valgte at sidde op, og det var der ikke rigtig nogen, der havde opdaget. Men til trods for det, så synes jeg faktisk, det var en ganske okay oplevelse. De teknikker, jeg havde fået fra workshoppen, gjorde, at jeg kom igennem de 3 døgn ganske stille og roligt, forholdsvis. Og vigtigst af alt, så synes jeg, det gav mig en helt utrolig ro at vide, at jeg kunne håndtere lige meget, hvad der skete. Og det gav mig ro til også at kunne lytte til min krop og gøre det, jeg havde brug for undervejs. Så jeg kan kun anbefale at deltage på workshoppen og gøre dig selv klar til fødslen og tage ansvaret for din egen fødsel. Det virker.